Velkommen tilbage til Zimburbia i Minecraft. Sjovt nok. Jeg havde fundet det her noget Jaspers og noget Vlatch job, som gav mig noget ild. Så jeg ved det. Oh shit. Og så fik jeg det her. Wow, it's awesome. Fortune. Pizza. Yay. Your house is so boring here, it will make it much better. Cool. Whoa. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal hen. Holy fuck, der er mange. Hele byen er samlet et sted. The whole city. Der var i hvert fald mange. Den kan placeres på uld. Lyden på den, der er lavet om, synes jeg. Nå. Chok. Der har været den ene. Hun bare skal ryge. Nå, jeg havde faktisk en mere. Det gør vi... Sådan. Hvor er den sådan? Derovre. En om det er det eneste, der er tilbage. Der er to! No way. Did you know? Bunch of cool and unique shops. Den her tror jeg sgu ikke, jeg har set før. Spandex, what the fuck? Happy ending sperm bank. Spray sampler. Extra salt. What the fuck, man? Nå. Men vi havde en herover os. Ja, der. Det var det et eller andet sted glad for, at den ikke blev taget ud. Så vi stadig ikke penge på det. Holy. Nå, vi har igen. Men secret script, hvad er det? The code V. Nå, men skal vi så prøve at se den anden?
Toggle downfall. Vi kan ikke lide, når det er sådan her. Det kan vi ikke lide. Nu, vi mangler jo kun skide tre ting. Og man kan vel ikke bare søge på YouTube, vel? Dimbabia. Det ser ikke sådan ud. Bare fordi at Sense Zimbabwe speedrun. Damn. Jeg har ingen idé, hvordan får man lige det? Dream Essence. Hvis vi nu skal ind og oversætte det, for jeg kan ikke... Dream Essence. Drømme Essence. And what the hell is that? Men jeg tænker måske, vi skal slå... Jeg tænker simpelthen, at vi tager på slow tid, og så får vi lavet det lige så stille. Nej. Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal gøre lige nu. Det er helt vildt, jeg er lost, mand. Vi har to pakker. Hvor mange plots kan jeg... Vi kan bare regne ud, hvor mange vi kan have. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gange 8. Der kan være 4... 64. Er det ikke rigtigt? Har jeg virkelig 64 bygninger? Wow, man. Nå. Damn, jeg troede sgu ikke engang, der var så meget. Seriøst, det troede jeg virkelig ikke. Der kan man bare se. Så jeg har 22 Warplane zoning. Og hvad? Og hvad skal der? Der er kun ét plot, jeg ikke har fyldt ud. Jamen, det er så gået hurtigt, da. Jeg tænker lidt. Den er her. Den teleporterer mig derover. Den der får mig så her.
Hvis vi så sætter det hele ned på slow, så kigger vi simpelthen hele vores by igen. Jeg elsker de lyde der. Nu går vi lige over og afleverer de to bulldoze her. Jeg vil sige, jeg er glad for, at bulldoze, det er altid noget, man kan købe. Men ja, jeg ved sgu ikke. Den har jeg allerede. Unbreaking, don't panic. Hurry and finally I've been waiting for you to buy this. These shiny shoes put a spring in your step. You'll get much more done now. Fuck, hvor fedt. Hvad har vi her? Det er noget goodie for shit. Seriøst, det er fedt, man kan lave det her, at det hele det er jo lavet med command blocks, alt det her, ja. Det er sygt. No. Oh my god. Og jeg kom faktisk i tanke om, at... Wow. Den her. Åh, der er ikke nogen engang oppe i toppen. What? Min powerplant? Den ødelagde min powerplant. Hvordan kan den bare få lov til det? Real. Jo, det er vel snart nu her, vi skal til at kigge på det. Hvis jeg faktisk kan få dem alle til at skifte, der var den der bug, der tror jeg der var. Der må der være et eller andet herinde, man kan... Electrician. Er der virkelig intet, man kan herinde? Så tager der bare op igen. Og det er egentlig fedt, man bare lige hurtigt kan tage rundt sådan her.
Det gør han dog, det skal vi have fikset. Men hvis vi lige skal til at presse alt sammen ned nu, så... Ja, det er jo også lidt lige meget egentlig. Jeg ser for en hest lige gik op på taget. Der er intet på dem, man kan bruge. Hvad har vi ellers så spændende ting? Intet der. Der er der egentlig ikke rigtig noget spændende med her. Man tænker, at i næste episode, der laver vi det hele om. Det er der, vi begynder på det hele. Bum. We run into creating life big enough to destroy this thing. Soon we'll create an army. My army is cool. Han valgte selv at gå derind. Damn, den larmer. Wow, den larmede, mand. Hold. Jeg ved, om skoven også byder på hemmeligheder. Man skal ud og kigge rundt ud i den. Men ja, der er egentlig ikke noget mere her, så skal vi bare stoppe for nu. Og så begynde i næste episode på alt det fede. Så tak fordi du så med. Vi ses i næste episode af Simburbia. Hej.